Ja, velkommen her til genåbningen af vores Føtex. Der er kommet rigtig mange mennesker, og det er rigtig dejligt at se. Op til åbningen af Citycenter Born Shopping i Sønderborg oktober 2013, var der i lokalsamfundet delte meninger om centrets eksistensberettelse og chancer for overlevelse. På trods af, at Born Shopping med lokalt medejerskab efter 10 år i vældig god form med både store dagligvarerbutik og mange specialbutikker med bredt vareudvalg. I denne reportage får man indblik i såvel potentiale som udfordringer for detailhandlen i en mellemstor provinsby med beliggenhed i det dansk-tyske grænseland. Det nye Augustenborg Slot er i 1776 færdigbygget, men intrigerne omkring herreturenes præcise rolle i Danmarks historie er først lige begyndt. I dette afsnit af programserien Herreturenes Augustenborg ser vi nærmere på historien om Augustenborg Slot, og vi får et par anekdoter om den omkringliggende by. Bliv frivillig praktikant hos DK Syd. Jeg hedder Freja, og grundet med ønsker om at studere medievidenskab, er jeg i forpraktik hos DK Syd. Som præstuderende er jeg praktikant hos DK Syd i 5 måneder, hvor jeg her opnår kompetencer og relevant erfaring, som jeg anvender til fremtidig ansøgning om studieoptagelse. Selvom jeg kun har en STX i bagagen, har jeg fået lov til at bruge kræfter med en masse forskellige opgaver. Jeg indgår i processer som idéudvikling til kommende reportager, research, tilrettelæggelse af kommende udsendelser, jeg medvirker til optagelser, og jeg har været tovholder for produktion af flere programmer, herunder programserien Jul i Grænselandet. Lene, vil du give en kort præsentation af dig selv? Udover dette har jeg haft en stilling som PA og redaktør på SoMe, samt været til spændende workshop om formidling af den gode fortælling. Så ønsker du at få erfaring inden for digitale medier og tv-produktion, og har du det fint med at flytte dine grænser, så er DK Syd mine varmeste anbefalinger.